Hej. Har du luft i kalenderen på lørdag, så kom forbi til indvielse af vores multihus nede på Marina Minde. Vi starter kl. 17 med indvielse og navngivning. Herefter det skal vi op med lidt helstik pattegris, kartoffelsalat, grøn salat. Tim Hansen vil komme og underholde, og barn vil være åben hele aften. Det koster kun 98 kroner, så kom ned i løbet af ugen og køb din billet. Værftet er selvfølgelig åben hver dag fra 11.30 til sen aften, så kom endelig forbi. Der kommer til at ske lidt i Marina Minde.